ringet til alarmcentralen og forklaret dem, at det nok var nogen fra Kenya. Men de ville ikke gøre noget, fordi det bare var en mail, og jeg prøvede at forklare dem, at jeg for fanden har været gidsel hos krigsforbrydere. Iben, jeg har også fået en. Hvad for noget? Jeg har den her. You, Malina Jensen, have sworn to your secret evil as leader and chancellor of your Reich. Loyalty and bravery, you have pledged to evil and the superiors appointed by evil. Obedience unto death. Er det den samme som din? Nej, det er det ikke. You, Iben Højgaard, offer your actions recognized as self-righteous among the humans. It is therefore my privilege and joy to bring you death. Der er nok ikke nogen fra Kenya. De kunne da godt have sendt til dig også. Ja. Men prøv at læse igen. Min bygger på SS-officerens troskabshed til Hitler, og din refererer mere til indskriften på Holocaust-museet. Jeg tror ikke, at det er en kenyansk gidseltager. Nej. Det er samme afsender. Jeg kan finde en spyware og sende retur. Det er ikke sikkert, det virker. Okay. Men det besøger jeg.